lykken. Hold fast. Vi får det lys. Vi dør, hvis grupper til os. Du er vel ikke nervøs? Aspen, når vi står sammen, er vi ikke bange. Vi er to, og vi er bange. Mellem i halsen får din om Aspen. Det hænger på væggen i tårnværelset. Odette kan holde vagt, mens vi tager kortet. Vi? Vil du da ikke hjælpe os? Vi? Hyrfaren er for stor, det er det rene selvmord. Ej, en skruelys. Aspen. Hvis det nu bliver alvor, så ender jeg som frølår. Jeg gør det for en gys. Aspen. Vi havde håbet på, at du kunne lukkes med. Ikke tro nej, ikke mig. Jo, dig. Aspen. Nej, slip mig, slip mig nu. Sådan, skynd jer. Det kan du sagtens sige. Au. Når det hele skal gå en smule tjep, tager jeg altid en skinbadder med. Jeg har forstrakt et ledbånd. Jeg skal dø. Jeg viste det. Jeg er på en livsfarlig mission med en slivpadde. Du får os alle sammen i fittefad. Når vi først er i gang, er der ikke særlig langt til kroget. Det er det, vi skal have, og vi standser først, når vi har fået det. Raus. Hen til døren! Okay, sump op over på fløjen. Kvik spiller bolden. Parat. Kør! Kom så, en, to. Jeg er fri! Haha! Du glemte kortet! Absen! Grib! Spil mig! Publikum er alle vilde! Hold fast! Så er det! Skal du frem nu? Den sved! Ja, det! Jeg vil! Må nu de? Hvem ved? Nej, ikke den vej! Red mig!